Ja, velkommen til endnu et afsnit. Som varslet sidste gang, så skal vi i dag diskutere den afrikanske forbindelse. Vi talte sidste gang om den hardcore traditionalistiske version af historien, som er blevet kritiseret fra andre kanter af folk, der altså mener noget andet. Den hardcore traditionalistiske historie, som er den, man også kan synge, lave et lille potpourri ud af, hvis man tager, jeg er en glad lille cowboy, jeg er en papegøje fra Amerika, fra England til Skotland, og så lidt andet fyldstof ind imellem, så kan man faktisk synge den. Det vil jo være meget skiflagtigt at gøre, så det vil vi da gøre. Jeg er en glad lille niger, og jeg kommer fra Afrika. Men så kom slavefangerne og sendte mig til USA. Nu synger jeg og falderi og faldera. Hvis nogen spørger mig, hvor jeg kommer fra, så svarer jeg og falderi og faldera. Jeg er en lille niger fra Amerika. Da jeg blev givet fri, så tog jeg til New Orleans. Der spillede jeg og dansede, mens jeg spiste baked beans og helledusse da. Og så blev jazzen født, og så den havde toner aldrig før i tiden lyt. Og hele verden blev besat af hot og sweet og swing like that. Og det med er næsten alting sagt om det 20. århundrede og hvad det har bragt. Sådan er den. Og det er der så nogen, der påstår ikke er rigtigt. Og det må vi jo så prøve at finde ud af, om det er eller ej. Sidste gang, der kom vi lige kort rundt om at snakke om de der ribbensknogler, man havde brugt nogle steder i Afrika og stod og skrab på. Og som vi også talte om, så kan vaskebrættet jo altså umuligt være en direkte opdatering af det, eftersom vaskebrættet oprindeligt er skabt til et helt andet formål. Men det spørgsmål, man kan stille, det er, om det at så tage vaskebrættet og bruge det som et rytmeinstrument, om det kan være inspireret af det. Det skal jeg ikke begynde at gøre mig klog på og driste mig til at komme med et svar på. Men jeg synes faktisk, det kan være lidt sjovt at betragte nogle afrikanske instrumenter, som faktisk er ret tankevækkende at se på i en skiffelmæssig kontekst. Og ud over de der dyre ribben, der kan minde om vaskebrættet, så er der i hvert fald to, jeg synes, det er værd at fremhæve. Det ene er en form for primitiv bas, hvor man havde en streng, der var knyttet til et dyreskind, der var spændt ud over et hul i jorden. Og der er jo klart noget, der minder om en vaskebalje eller 10-kassebas. Og det andet, det er noget, der kan minde om en kazoo eller en redekam, hvor man har en eller anden indretning, man står og siger du-du-du i, hvor det så var et dyreskind og brugte som membran. Og sådan nogle ting er der altså. Og så kan man diskutere, om kommer det derfra, eller kommer det ikke derfra. Man kan også sige, at hvad man har kunnet finde på et sted, det kan man vel også finde på et andet sted. Finde på noget tilsvarende. Og måske taler vi bare om nogle almenmenneskelige grundfunktioner, eller hvad man skal sige, at der er et eller andet ved os mennesker. Vi vil gerne musicere, vi vil gerne lave lyde. Kig på små børn, de interesserer sig også for lyde, og synes det er sjovt, når de opdager, at et eller andet kan give lyd fra sig. Så det kan være noget almenmenneskeligt. Der er træk, der går igen næsten alle vegne. Og hvor at man kan sige, at menneskehedens historie faktisk gentager sig i det enkelte menneskes historie. Et meget sjovt eksempel. En kunsthistoriker fortalte mig på et tidspunkt om, at
at nogle af de ældste statuer, man kender, deres hoveder, de er altså i forhold til, hvordan menneskekroppen egentlig er, så er de proportionelt set for store. Og så er de smilende. Hun fortalte mig så og også, at man sagde om de her meget glade smil, at vi er tilbage en meget lang tilbage, så man sagde, at de så Gud. Det ved jeg så ikke, om det er rigtigt, men det er jo meget sjovt. For hvordan ser en barnetegning af et menneske ud? Stort hoved, smilende mund, ikke? Så der er måske simpelthen nogle grundmønstre i mennesket, som bare gentager sig. Så når man har spillet vaskebræt og vaskebaljebas eller tekassebas og spillet på kasur og redekam, det er altså så, kan man sige, ja, det ligner nogle afrikanske instrumenter, kan være inspireret af dem, men kan simpelthen også bare være, at man har genopfundet noget, fordi det simpelthen bare er noget, der ligger som et grundmønster i mennesket. Men altså, det er da i hvert fald værd at have en mente, at man faktisk har nogle afrikanske instrumenter, der er tydeligt beslægtet med skiffelgruppens instrumentarium. Og så kan man så lægge mere eller mindre i det. Hvis jeg så lige for fuldstændighedens skyld skulle hive et eksempel mere frem, så er der faktisk også noget, der minder om en jog. Fordi at man havde altså også sådan en indretning, man pustede i og lavede det nu lyd der, ikke? Og det har man haft. Igen, det er ligesom vaskebrættet. En viviski-dunk, den er altså ikke oprindeligt konstrueret til at puste i. Den er konstrueret til at have noget sprut i. Men igen, ja, det må blive en trosag, ikke? Lige at tilføjelse til det her, det kunne så være, at den der med at tro, at i Afrika, det var bare trummer, trummer, trummer og atter trummer, det er en misforståelse. Og man ved faktisk, at der har været nogle stammer, som havde forskellige former for strenge instrumenter. Og det er jo lidt sjovt, fordi strenge instrumenter med et mere eller mindre i intermistisk rytmeakkompagnement. Jamen, det er jo basalt set skiffel. Men inden man så endegyldigt beslutter sig for at tro på, at skiffel kommer fra Afrika, så skal man jo altså huske, at den definition, strenge instrumenter med mere eller mindre intermistisk, rytmisk akkompagnement, at den definition passer lige så godt på en række vestlige former for folkelig musik. Man kan finde masser af eksempler i europæisk folkemusik, hvor det også ligesom er det, der er konceptet. Så det er derfor, man skal passe på. Og måske taler vi bare om noget almen menneskeligt. Fordi igen, det er også noget med, hvordan opdager, altså hvis man er fascineret af noget med, at man kan lave lyd, hvad der er noget, der tyder på, at mennesker generelt er. Det kan vi se hos små børn. Så er spørgsmålet så også, hvad opdager man ligesom af muligheder? Man opdager, at der er ting, man kan slå på, så siger det bum bum lum, ikke? Og så opdager man måske et eller andet med en snor eller et eller andet, man kan spænde ud, og så kan den sige div, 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 ikke altså? Altså, det er jo de oplagte opdagelser, hvor at det der er, hvad skal man sige, er nogenlunde til at finde ud af selv at lave et eller andet. Ikke? At det, der kan man altså godt lige
bare banke en pin på et eller andet, ikke? Altså, og så spænde snor ud over, så man kan sidde og sige div, ikke? Altså, og man kan slå på alt muligt, og så kan man opdage, at ved at slå på forskellige ting, så kan det sige bummelum på forskellige måder, ikke? Altså, så altså spørgsmålet er, om det her sådan er specielt afrikansk, og om det ikke bare er menneskeligt. Se, nu er der jo en lydkilde, som ganske naturligt vil være den første, et menneske opdager. Det opdager det i virkeligheden i det øjeblik, det bliver født, nemlig stemmen. Spædbarnet, der giver sit første vrel fra sig, har måske ikke på et bevidst plan, men et eller andet sted allerede opdaget den første lydkilde. Og det er da også en sådan almindelig musikhistorisk antagelse, at den ældste musik har været noget, der på en eller anden måde har været en eller anden form for sang, eller i hvert fald noget frembragt med stemmen. Man har kendskab til noget med nogen, der lavede nogle strubelyde og noget med nogle råb og sådan noget forskelligt. Og der er vi altså meget langt tilbage. Hvor langt? Det er svært at sige. Hvornår er musikken begyndt? Det er der jo ikke nogen, der ved. Er den opstået med Homo sapiens, eller kunne man forestille sig, at allerede neandertalerne har haft en eller anden form for musiceren? Vi ved det ikke. Vi ved, at fra at bare bruge stemmen til at have nogle forskellige former for instrumenter, det ved vi, at det kan spores meget, meget langt tilbage. Man har fundet nogle gamle egyptiske billeder, hvor der står nogen, og den ene spiller fløjte, og den anden slår på tromme. Og der er også noget med nogle gamle skrifter, at der er nogle hentydninger til, at lokkede toner frem og så videre og så videre. Vi kan også tage fra det gamle testamente salmernes bog helt oplagt. Og Davidsalmerne, det er jo noget, der blev sunget i de gamle jødiske menigheder. Og når man læser Davidsalmerne, der er jo masser af hentydninger til harper og sitar og bjæller og vist også fløjter, så vidt jeg husker. Og salmernes bog, jamen altså, den danske oversættelse bygger på en græsk oversættelse af et oldhebraisk skrift. Den græske oversættelse er fra omkring 200 før Kristus. Og allerede på det tidspunkt, hvor den græske oversættelse blev lavet, der var det hebraiske originalskrift altså allerede temmelig gammelt. Hvor gammelt tør jeg ikke sige det? Ved at overlade til de bibelsagkyndige at diskutere. Men musikinstrumenter synes altså at kunne spores meget, meget langt tilbage i menneskets historie. Og så skal vi altså oveni lægge, at før man havde musikinstrumenter, har man altså brugt stemmen. Så vi taler virkelig om noget med nogle urfænomener her. Og det er måske også det, med netop det der med noget grundlæggende, noget sådan uragtigt, at det er, det er måske der, den ligger. Det er måske også derfor, at man kan finde varianter af det over stort set hele verden. Måske. Og så har de selvfølgelig fået særlige lokale udformninger, som gør nogle forskelle og varianter, men hvor der alligevel er nogle genkendelige træk. Er det sådan, det er?